tak. Skulle vi slutte med æsellatteren? Den er så speciel, og den har Steffen aldrig hørt. Så skal vi tage den her til slut? 3, 2, 1. Skal vi sige tak for i dag, og specielt tak til Steffen, som fik sin første prøvetime, og som klarede det rigtig godt. Og så skal vi jo snart have Latterfestivalen, og I er kommet med mange gode idéer, men hvis I har flere endnu, så har vi hårdt brug for dem. Så kom bare frem. Vi ses igen på onsdag. Det klarede du rigtig godt. Tak. Var det ikke sjovt? Det var kanon så. Hvad så? Skal vi snakke medlemskab? Ja, det vil jeg gerne. Jamen, så skal vi lige have fat i vores kasserer, John. John, Steffen vil gerne være medlem. Det lyder godt. Du har sådan en prisliste. Ja, det har jeg. Det så vi kan se, hvad han skal betale. Skal jeg lige finde den frem? Kan du bare se her. Vi har sådan en flot en her, der siger 1200 for en måned. Og et år, det koster 5.000. Så det giver lidt rabat. 5.000? Altså 5.000 for et år? Ja, det er det. Ja, det er jo billigt. Ja. Hvad siger du? Ja, jeg tror, jeg starter med en måned. Med en måned, ja. Der er lidt en stor rabat. Ja, nej, jeg starter lige med de 1.200, ikke? Ja. Kanon. Så velkommen. Ja, tak. Velkommen. Tak. Og husk at betale inden onsdag, ikke? Ja, det er klart.